Hej YouTube! Jeg, Flame Games.dk, spiller i dag LOL sammen med min ven Lauke. Husk godt lige at tjekke hans kanal ud. Det er... Jeg aner ikke, hvad den hedder. Players.dk, og jeg spiller jo med... Jeg spiller med Sim, og mit League of Legends, det er lige crashet. Ja, og hvis ikke han får ordnet til League of Legends, så... Ja. Bliver der ikke nok ikke lige nogen spil forløbig, I guess. Hey, Arthur, husk at bruge en foran tower eller sådan noget. Ja, prøv at sådan en stok der. Okay, hvad skal jeg så gøre her? Jeg går ind her, tilføjer videoen. Skal jeg så trykke på League of Legends eller hvad? Ja. Hvad var det, du ville? Jeg vil gerne uploade den her video. Nå ja, så skal du... Så går jeg ind til League of Legends. Og hvad skal jeg så gøre? Så skal... du skal gå og uploade. Ja, jeg går ind og uploade. Ja, så vælg video til at uploade. Der. Ja. Så går jeg den der League of Legends video. Ja. Den, og så åbne. Du har uploadet en billedfil. Wow, okay. Upload. Jeg vil se. Jeg ved ikke, om jeg kan finde den nu. Fordi det er lidt... Det er sådan lidt provokerende. Alting. Men mig og Lauke, vi har tænkt os at lave videoer om alt muligt. Alt. Ja, mange spil i hvert fald. Ja, og I kommer også nok til at se tit på min kanal. Ja, og på min kanal så, ja. Måske. Jeg overvejer også at være inde på AllGames.dk. Det er sådan lidt, hvad man ikke gider. Jeg kommer nok til at først spille Minecraft, og så LOL lidt mindre, men kommer stadig til at gøre det. Nu bliver jeg jagtet. WE. Ja. Det er den nemmeste, den bedste måde at slippe. Prøv at se. Ej, fuck, det var skidt det der. Jeg vil ikke få det med. Nå, men hvor skal jeg så gøre det henne? Nu er jeg nået hertil. Ja. Det skal jeg så gøre. Prøv lige at gå hen. Recordings. Kan du ikke se sådan noget? Prøv at se. Så kan du sætte den der, ikke? Kan du ikke klikke den ud der? Det er en eller anden. Ja, og så er den begyndt. Ja, så skal du bare vente. Okay. Så skriver jeg så, ja. Ja, det er svært. Og okay, jeg skal... Okay, du skal lige ændre navnet. Og det var jeg? Ja. Okay. Titel. Du kan lige hvad det er. An enemy has been slain. A ruler must choose his hour. Jeg ved ikke om du tænker at lægge en crash video ud, men Need not follow. det er sådan lidt op til dig, hvad du vil. Nå, jeg er lidt stille, det er ikke så godt. Ja, vi skal nok prøve at snakke lidt, eller... Vi skal nok prøve at snakke lidt med, jeg er bare ikke så aktiv i stemmen normalt. Ja, altså, jeg er en meget... Nu må jeg dog også... Jeg er en meget stille person, eller ikke så tit. Jo, jeg er meget... Jo, nej. Jeg vil ikke kalde mig en stille person selv, men når jeg er koncentreret, jo, så er jeg stille. Ja. Hvor er... Shurima's legacy will endure. Og jeg forresten folkens, så bliver den her video lægget ud, så snart det kommer til at uploade. Snart, ja. Og så den næste video, der kommer, det bliver nok en Minecraft-video, så jeg holder sådan lidt begge to på lige. Ja, det kunne være, at vi kunne lave nogle games eller sådan. Ja, sådan et eller andet survival game. Ja, vi kan begge få rigtig godt lide. Ja. Ellers kan vi også lave sådan et eller andet parkour shit. Ja, vi har lavet en kæmpe, enorm... Vi laver en lidt høj bane. Ja, lidt høj bane inde på Uber Minecraft. Ja. Hvis det er IP'en, så er det Uber Minecraft.com. Hvis ikke var IP'en, så var... Du kan ikke Ja, jeg kan lægge det i beskrivelsen. Ja.
Jeg er Ah! ikke til Hold. Ej, shit, det er svært at være mod nogen, der skader. Ja, og han er heldigvis 13. Og Ej, okay, det er også fordi, han har fået en til start af mig. For resten, så tror jeg snart, jeg tror vi taber det her game, men det er skyt. det er fint. Jeg må undskylde, vi spammer lidt, men Det er virkelig bare, what? ja, og kan du skrive Keystone Report live? Eller Those who follow me follow destiny. hvad nu jeg hedder? Nå ja, Timo Timo Kill. Kill. Please An don't enemy report. has been slain. Timo. Please don't report. Timo Er det Flame Games eller er det Flame Players? Killer. Det er Flame Games. Men bare skriv Arthur Nielsen i starten. I will return Shurima to Lige du ved, der har med dingen. all lives lead to us. Er det sådan her? N-I. N-I-L-S-S-O-N. Det er med dig. Jeg fik det! Det var ikke noget klædstyr. Men jeg skal prøve at sætte på ham. Prøv at gå til de tower. Prøv at gå ned til de tower dernede. Nej, det der tower. Det der andet tower. Hvad for net? Ah shit, der var han. Hjælp! Flash! Hold. Nej! Seriously? Seriously? Fucking fly. Ah shit. Ja. Jeg kunne bare spille en champion, jeg godt kan. Please don't Prøv at gå op til... Nej, lad mig vente nu lige lidt. Jeg ved godt, hvad du. Man, FF at Q, what? Ja, altså surrender. No sacrifice is too great. My empire lives in every grain of sand. Prøv at se, nu kan jeg se, hvad der sker. Prøv at se, så er det lige We are the authors of history. Men det er noget med, jeg ikke Ja, kan nej, undskyld, og jeg har glemt at slukke min video. Så det... Nej, det har jeg ikke engang. Det har jeg ikke engang. Ja, det har jeg ikke engang. Det var heldigt for mig. Rampage. Han var dernede. Shut Se, nu har han lavet The tower. power of the sun Det var flot. lives in Shurima. Det er nice. Ja. Og det mister liv, jo mere jeg går væk fra det. your turret. Det skal vi godt. Jeg ved ikke, hvornår jeg kan bruge min passive igen. Nå, der går 3 minutter. Ja, og jeg er lige i gang med... Så håber vi, det virker. Jeg håber, at det crash kommer fremover. Det er nok fordi, at det er lidt fra... Så vi får en ordentlig den. Damn, hvornår kan jeg få det her Ja, og jeg er ikke helt andet. Det var heldigt for mig. Jeg er lige med og den lyden. Nej, så rammer jeg ham ikke med. An ally has Jeg been kan lige... slain. W. Nej, vent lidt. E. Nej! Det er helt det der! Jeg prøver at se, om jeg kan recall nu. Eller komme ind nu. Altså, jeg tror lige, jeg stopper videoen. Bare sådan, at vi har sådan en god tid. Jeg skal huske, jeg skal nok prøve at lægge en til ud. Well, vi ses, folk.